har... Go! Jeg har et Insta 360. Jeg har et Osmo Pocket 2. Jeg har et Canon EOS 60D. Jeg har et Canon EOS 5D. Jeg har et Sony ZV-1. Jeg har så mange kameraer, at du ikke fatter det. Alligevel, den dag jeg har allermest lyst til at lave video, så har jeg ingen af delene med. Jeg har kun min mobiltelefon. Men ved du hvad? Så lad det her være et bevis på, at det bedste kamera, som du har, det er det, du altid har ved hånden. Det regner. Det er et lortevejr. Klokken den er 4:08. Alle i verden har fri lige nu. Og jeg er sluppet fri fra fabrikken. Jeg vil ellers bare lige have 5 minutters eventyr, tror jeg. Jeg har fuldstændig glemt, hvor dybt latterlig trafikken er gennem hele Aarhus. Det er bindegalt, at det har taget mig 3 kvarter eller sådan noget at køre 10 km. Hvorfor er det alle mennesker, der skal køre? Hvorfor kan du ikke bare lade mig gøre det? Måske har jeg begået noget fuldstændig genialt, og måske har jeg bare købt endnu en ting til samlingen af ligegyldige ting. Men jeg har købt mig et memory stick. I 2024 har jeg simpelthen været så sej at købe et fucking memory stick. Og hvorfor, spørger du så? Af den ganske simple årsag, det jo kunne være rart at overføre fra mobiltelefonen for eksempel. Så det kunne være rigtig fedt at have en nem måde, som ikke er alt muligt cloud-baseret og alt muligt hister op og komme herned, men som fungerer sådan ret almindeligt, kan man sige sådan. Fordi jeg har alle mulige Dropbox-løsninger, drev og Google. Hvorfor kan jeg ikke åbne det her? Det var da irriterende. Der står åben lige her, men den vil ikke åben. Så har den vi egne Kainanten-metoden bare. Og så passer den lige i en nøgleklips. Jeg har længe gået med det ønske, at kunne skrive, du ved, altså skrive noget længere. Altså simpelthen lave nogle betragtninger og sådan nogle ting. Enten så vil jeg så bruge dem efterfølgende i video til speak, eller også bare have det på tekst. Simpelthen bare for at øve mig i det at skrive lidt længere end små beskeder. Og der kunne det være rigtig fedt lige at låne ens firma-PC, og så i stedet for, at man skal logge ind på alt muligt privat, så kan jeg jo egentlig bare gemme det i et tekstdokument herinde på, og så føre det tur til, og så bare kunne føre det ind på min PC, eller føre dataen videre. Det tror jeg ikke, de har noget imod på mit arbejde, at jeg lige låner computeren til det. Jeg tror, de har mindre imod, at jeg gør det på den måde, end at hvis jeg havde logget ind på en eller anden cloud-snavs-side, og dermed kunne være lavet datalæk. Jeg ved det ikke. Vi er taget i skoven, så jeg tror simpelthen lige, jeg vil tage kaffe og kan en tur med ind og se, om jeg ikke kan finde et eller andet sted, hvor vi bare kan sidde lige så stille og nyde en kop kaffe. Jeg ved faktisk ikke, jeg chopper garanteret den udtalelse fuldstændig i stykker, så hvis du er herfra, hørt, ja, i hvert fald lidt uden for Aarhus. Jeg har aldrig været her før. Det virker super hyggeligt her. Bare skønt og bare travligt og stille, mens man kan høre regnen, den falder fra træerne, og man kan nyde bladene og alt det her. Jeg ved egentlig ikke,
hvad jeg sådan går og håber på at skyde på. Fordi alt er sådan pænt vådt. Så der er ikke rigtig nogen steder, man kan sidde og sådan nogle ting. Men jeg ved ikke, jeg har måske et eller andet sted i mit hoved en eller anden forestilling om, at jeg støder på en hytte eller sådan et eller andet, et shelter lignende noget, jeg måske kan sidde lige og få lidt ly i på regn. Det er sådan lidt et eksperiment det her på, hvorvidt at jeg bliver mindre deprimeret. Deprimeret synes jeg er et hårdt ord, men jeg prøver at komme lidt i forkøbet det her med at få rørt mig lidt og få frisk luft ind i hovedet, fordi de fleste, normalt i min jobsituation, så jeg har siddet på kontor stort set alle de år, jeg har arbejdet. Og når man sidder en masse timer på arbejde foran en computer, får fri, skynder sig hjem, for så bare at sidde ved sin egen computer, ganske vist godt nok at lave det, man har lyst til, men måske spille Minecraft, eller i hvert fald bare sidde ved computeren, så ender det med at blive rigtig mange timer af ens vågne tid, som foregår ved en computer. Og det tror jeg måske ikke er super sundt. Så derfor så er det vigtigt for mig at komme ud og ligesom gøre noget andet. Og nu fik jeg lyst til at lave en video, så det er fedt. Så er det bare med at hægte sig på den motivation for at komme ud og lave noget andet. Og så kan jeg lave mig en kop kaffe, og jeg kan have dig med. Se nu her. En fantastisk lille lysning. Og det regner ikke lige nu, så her kan vi jo sagtens lige lidt kaffe op. Prøv sådan en kop kaffe. Og så kan det godt være, at der er vådt. Men skidt. Det tørrer vel, ikke? Faktisk en af årsagerne til, at jeg overhovedet havde lyst til at tage det her video, det var fordi, jeg skulle vise jer, at jeg er blevet influenced. Og hvad betyder det? Jo, det betyder, at jeg følger en fyr, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Han er fra... Satan, han er... Sørens. Han er fra... Dang it. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder nu. Jeg skal nok lige lægge et kort til ham. Men han er englænder, og han laver en masse sådan camping og outdoor aktiviteter og sådan nogle ting. Og han snakker simpelthen så meget om hans Sea to Summit foldable cup. Så meget, at da jeg lige var i en butik med Cindy her i weekenden, så skulle jeg have mig et også. Så det skal vi indvie i dag med dejlig kaffe, havde jeg tænkt mig. Og en ting, som jeg faktisk godt vil give jer et tip, det er, der er en ting, der er farlig ved det her. Det her med at filme med sin mobiltelefon. Og en af de ting er, at man hurtigt, fordi at det er så svært at placere mobiltelefonen, har jeg jo lige fundet ud af, kan komme til at filme sig selv nedefra. Og det er altså aldrig en særlig charmerende vinkel. Så tip til jer, som bruger den kunst, få lige telefonen herop.
Jeg ved godt, at det er for nemt at stille den ned på jorden, men det ser altså noget bedre ud, når jeg lige får den heroppe i hovedhøjde. Der er aldrig nogen, der er så pæne hernede fra. Det var bare lige et tip fra mig. Godt mærke, det var dumt af mig at afsløre det der med, at man ikke skal lade være med at filme folk nedefra, fordi jeg vil næsten vede med, at nu kan du ikke lade være med at holde øje med hele tiden, at det er faktisk det, jeg gør, og det, jeg kommer til. Men hvad fanden skal jeg gøre? Jeg kan jo ikke, altså, jeg kan jo ikke filme. Jeg har ikke noget stativ med, jeg har ingenting, så jeg er nødt til ligesom at, det er nødt til at være den vinkel, jeg beklager. Bedst, som jeg lige fik sat mig ned og tænkte, nu skal vi bare hygge os, og nu bliver det bare godt. Så begyndte det bare at tisøse regn. Så det går sjældent, som præsten han prædiker. Og det gjorde det heller ikke i det her tilfælde. Det blev en rigtig kort fornøjelse, fordi jeg er sådan set ligeglad. Det er jo bare vand, og tøj det kan tørre, som min gode gamle kollega Mads Andersen han sagde engang. Det der bare, jeg ikke lige havde tænkt på, det er, at i mit fantastiske kaffekit, som jeg jo har, der har jeg nyindkøbt de her kaffefiltre, som er rigtig smarte, fordi at der er ikke så meget oprydning fra dem, og grumsen ligger i den her pose, som man bare kan smide ud i skraldespanden. Men de filtre må jo helst ikke blive våde, og den her kaffekasse er ikke sådan super regntæt. Så jeg tænkte, det var nok bedst at få trækket, så jeg har bare pakket det hele ned i posen. Og så skal jeg hjem og have tørret grad. Jeg håber, du hyggede dig med den her lille video her. Jeg gjorde i hvert fald. Og så ses vi bare en anden god gang. Ha' det godt. Kan ske det bedre.